hvordan går det så med dig og Maria? Jamen, det går sådan rigtig godt. Det er faktisk bare. Alright, tillykke med det. Tak. Ja, jeg skal faktisk også på barsel. Hvad? Barsel? Har I ikke været det? Nej, det er sgu da hende, der tager barslen. Sådan noget kvinde, eller hvad? Det er det. Altså... Det var da, vi snakkede ikke engang om det. Den tog hun. Okay. Jamen, jeg glæder mig sindssygt meget til det. Så ja, der er faktisk nogle rimelig gode ting ved at være på barsel. Okay. Fuld løn. Jeg får også en rigtig, rigtig god relation til barnet. Så vidste du godt, at de første 14 dage får du fuld løn. Vidste du godt, at de første 52 uger kan du gå på dagpenge. Forening Far til støtte for børn og forældre.